Designetnografisk metode handler om at generalisere og observere frem for at antage. Det handler om at komme fra tegnebrættet og ud i felten. For designprocesser gælder det, at man hele tiden gennemgår konvergente og divergente faser. At man igennem adskillige iterationer bearbejder problemstillingen på ny. Gennem fokusgruppeinterviews blev problemstillingen undersøgt og diskuteret borgerne imellem. Problemstillingen blev overskueliggjort og reduceret til 5 overordnede behov blandt borgerne. Igennem metoden videosketching blev de 5 overordnede behov visualiseret og kunne derefter videre diskuteres med rekvirenten. Det endelige løsningsforslag var muligt at syntesere netop på grund af de mange konvergente og divergente faser samt de mange iterationer, som designprocessen fordrede. Ud fra denne proces konkluderer vi, at løsningsforslaget ikke er et konkret produkt, men en formidling af en vision.